Her er Anders. Anders er leder for udviklingsafdelingen i AudioDev. AudioDev er en højteknologisk virksomhed med et meget højt tempo i udviklingen af nye produkter. Anders har været til møde med ledelsen omhandlende virksomhedens finansielle situation og fremtidige strategi. Anders indser her, at virksomheden på kort sigt er nødt til at foretage hurtig produktudvikling. Den administrerende direktør, Torsten, mener dog, at der også skal tænkes langsigtet, altså 2 vidt forskellige visioner. Anders tager dette med sig tilbage til sin afdeling med 2 meget modstridende følelser. Anders føler et pres og spænding. Anders problem er, at han ser sine medarbejdere som modløse og uengagerede. Anders har kontaktet HA-psykstuderende Mia, Pernille, Patricia og Katrine for at komme med et forslag til udvikling af organisationen. Kære Anders, kulturen i udviklingsafdelingen lader til at have været meget uformel og familiær indtil nu. De grundlæggende antagelser i afdelingen er derfor, at medarbejderne er med til at definere værdierne, har rig mulighed for at stille spørgsmålstegn ved beslutninger og stiller løsningsforslag til problemstillinger. Dine medarbejdere inddrages ikke i den nuværende situation, som er præget af en forandringsproces, hvilket kan være en af årsagerne til, at de føler sig modløse og umotiverede. De har ikke mulighed for selv at deltage i udarbejdelsen af løsninger af problemer. At dine medarbejdere er modløse og umotiverede kan være et tegn på, at de modarbejder ændringsprocessen, fordi de ikke synes, at du håndterer den korrekt. Du skal reflektere over, om du gør problemet større ved at tænke meget over problemet på egen hånd, og dermed lade problemet blive i dit hoved, eller om der virkelig findes et stort problem i din afdeling. Du bør være bevidst om problemets omfang, inden du forsøger at tage dig af det. Derudover skal du udnytte, at du er omgivet af medarbejdere, som er i stand til at komme med løsninger. Du skal som sagt inddrage dine medarbejdere. Du er nødt til at finde ud af, hvilken type leder du gerne vil være. Du skal finde den lederrolle, som passer til situationen. Ifølge The Leadership Grid er den perfekte lederstil 9,9, da der her er fokus på både medarbejdere og produktion. Det kunne tyde på, at du tror, at du agerer lederstil 9,9, men at dine medarbejdere er af en anden overbevisning, og mener, at du ikke udviser den perfekte lederstil, fordi du ikke inddrager dem, men måske har mere fokus på produktion. Måske føler de, at du befinder dig i lederstilen 5,5 eller 9,1. Du bør yderligere reflektere over, om du tillægger dit eget humør for meget værdi, når du ytrer, at du først føler, at dine medarbejdere er engageret i det øjeblik, du selv er engageret. Du skal forstå, at det er helt naturligt, at dine medarbejdere ikke vil være begejstrede for forandringer i begyndelsen. Ifølge acceptkurven udviser mennesker generelt modstand mod forandringer. Situationen i din afdeling er helt normal. Nu er Anders glad.